Det er Jonathan fra Trialtree her. Jeg vil lige kort vise, hvordan man nu kan oprette sit eget projekt inde på Trialtree. Så hvis I starter på jeres Researcher dashboard, som jeg er her, så kan I se, at der nu er en knap, hvor der står Opret projekt. Så trykker jeg ind her, så kommer du ind på denne side. Og herfra, der kan du simpelthen nu lave hele dit projekt fra start til slut. Jeg fylder lige et ud, og så kan jeg vise jer, hvordan det fungerer. Yes, nu har vi et projekt, som jeg har fyldt ud her. I kan se, jeg har bare kaldt det testprojekt. Det her er den første side, man fylder ud. Så man har titlen på projektet, man har rekrutteringsperioden, så har man projektstatus, som indikerer, hvor projektet er, hvilken fase vi er i. Her der kan man vælge mellem de her muligheder. Hvis man vælger rekruttere, så vil projektet være live på hjemmesiden, når man vælger at offentliggøre det, og så kan vores brugere se det. Hvis man vælger at afvente etisk godkendelse, så vil det ikke være synligt for andre, før I selv går ind og ændrer statusen. Og den status, den kan man altid selv ændre inden for sit dashboard. Jeg vælger at rekruttere, og så ser vi igennem og fortsætter at gå videre til næste. Yes, side nummer 2, der har vi et formål. Her der må I meget gerne give en kort beskrivelse af, hvad projektets formål er. Det kommer til at være på en oversigt, som gerne vil være meget overskuelig for vores brugere. Så helst ikke for meget, der står også maks 250 tegn. Så den må gerne være lidt kort. Så kan I tilføje et billede til jeres projekt, hvis I har jeres eget, eller kan I tage en af vores. Og så hernede kan I give en lidt længere beskrivelse af projektets baggrund, og en lidt mere detaljeret forklaring af, hvad de skal forvente. Så må I gerne oplyse et VIK-nummer, hvis I har sådan et. Hvis I ikke har et, så kan I sige, jeg har ikke, og så skal I lige angive en grund. Så kan I sige, projektet venter. Adresse, og så her kan I også indsætte fordele ved at deltage. Og det er ret vigtigt, at I gør jer lidt umage her, fordi det er tit her, hvor at deltagerne de vil se, hvad kan de få ud af at deltage. Og det handler ikke nødvendigvis om, at de vil få penge for det. Det gælder egentlig bare om at formulere det på en måde, som viser, at det her det er noget, de også får ud af. Så man kan fx vælge, at der er et sundhedstjek. Man kan sige, at du får lov til at prøve en ny behandling, og du bliver fuldt tæt af et sundhedsteam. Der er noget transportgodtgørelse, man bidrager til forskningen, indblik i egen krop, og sådan. Det er bare vigtigt, at I lige husker, at det er her, hvor mange de starter, og ser, hvad får jeg egentlig ud af at deltage. Og man tilføjer en fordel, man vælger bare her. Og så er der en liste, hvor man kan vælge, og så kan man lige skrive, hvad det helt præcist indebærer. Og så kan man også angive risici ved deltagelse, hvis man har lyst til det. Yes. På næste side, der skal vi indtaste forløbet for deltageren, så her der skal de få at vide, hvad skal de igennem, hvor mange besøg, hvor lang tid tager det, hvornår på dagen, al den praktiske information, som de skal bruge, før de kan tilmelde sig. Vi anbefaler, jo flere detaljer man kan putte ind her, jo bedre for deltageren, jo færre spørgsmål vil de have, når I kontakter dem. Så man kan fx give dem en kronologisk gennemgang af, hvad de skal igennem. Der er en screening, og så er der nogle ugentlige fremmøder, hvor man kan sige, de her lokaler har vi tirsdag 9-11. Hvis man ved det på forhånd, så er det rigtig klogt bare at dele det, fordi så ved folk til at starte med, om det er noget, der er relevant for dem eller ej. Så kan man selvfølgelig skrive, hvad de skal igennem, så her kan de også få en masse information. Men det er ligesom her, man har mulighed for at involvere dem i, hvad skal de egentlig gå igennem. Og så lidt længere nede, der kan man udfylde de forskellige studiearme, hvis man har en kontrolgruppe, og gerne også her give en beskrivelse af, hvad betyder det, og hvis man er en del af den her gruppe, du vil modtage placebo, og du skal leve på helt samme måde som testgruppen. Så er det her, hvor mange dage skal du komme, hvor lang er perioden fra, at vi ringer til dig første gang, til at du kan være afsluttet med at deltage, hvor mange timer skal du forvente at bruge, er der et honorar, hvis ikke, så siger man bare nej, og er der transportgodtgørelse. Og hvis I har flere procesgrupper, f.eks. den her, den kalder vi for kontrolgruppen, så vil vi nok også have en testgruppe. Hvis alt den her information er den samme, så kan man køre herned, og så siger man bare duplikere procesgruppe, tilføj, og så vil den kopiere den, og så kan vi kalde den her for testgruppe. Og så kan man sige modtager lægemidlet testgruppen. Og så skal man ikke sidde og teste hele den 2 gange. Vi går videre. På den sidste side, der indsætter vi kriterierne, og hvilke målgrupper der er, vi
vi gerne vil have med til projektet. Man kan give et navn til gruppen, selvfølgelig en status på, om hvorvidt det er rekrutterende, eller om der også er noget at afvente eller sætte på pause. Den her sæt på pause funktion vil man oftest bruge, hvis man har for mange, som man ikke kan nå at få fat på, og så lige stoppe, så der ikke kommer flere for nu. Så kan man indsætte alder og BMI. Her der er der noget tekst, som I gerne lige må læse, inden I opretter kriterierne, for at få en bedre forståelse. Yes. Og her der har vi så selve kriterierne for deltagelse. Og det fungerer sådan, at vi hos TrialTree har en kriteriebank, hvor vi har flere hundrede kriterier, som er tilknyttet til vores brugerdatabase. Og det betyder, at vi har information, som vores brugere har angivet om deres sundhedsdata. Og vi vil derfor gerne have, at I benytter de samme kriterier, så vi kan knytte brugere til jeres projekter, som passer. Det kan fx være, at have type 2 diabetes. Det har jeg sat som et inklusionskriterie. Hvis det er et eksklusion, så klikker man her. Og man indsætter sit eget kriterie. Man går herned og tager tilføje kriterie. Og så må man meget gerne søge her, om man kan finde det, som man skal bruge. Det kan fx være, tager du snus? Så siger vi, nej, man må ikke tage snus. Hvis man vil oprette sit eget kriterie, så kan man trykke her. Og så vil det blive sendt ind til os i administrationen, så skal vi godkende det, før det kan komme ud fra vores hjemmeside. Og her, der ser vi gerne, at I kun bruger det, hvis I ikke kan finde det tilsvarende kriterie i vores kriteriebank. Så det kan være, kan lide dansk vand. Så det er for de kriterier, som vi ikke allerede har, og det sender I så ind til os til godkendelse, og så skal vi vælge, om det er noget, vi kan have med på vores side eller ej. Og så skal man selvfølgelig igen huske, om det er inklusion eller eksklusionskriterier. Det sidste, jeg vil vise, inden vi er færdige, det er, hvordan man laver endnu en kriteriegruppe. Så I har jeres kriteriegruppe nummer 1 her, den kalder vi for type 2 diabetes. Hvis vi så har endnu en gruppe, som er tæt på identisk, men med 1 eller 2 andre kriterier, det kan fx være raske deltagere, så kan vi duplikere den, og så får vi en identisk kopi af den samme. Og her kunne man fx forestille sig, at svaret så vil være nej til, har du type 2 diabetes, men fortsæt ja til alt det andet. Og så har man så 2 kriteriegrupper, og man kan lave så mange man vil. Hvis man har 4, så gør man det. Så nu kan vi faktisk sende det her afsted til godkendelse, og så vil det være live på TrialTree, når du som forsker vælger at godkende det selv, og så vil det være synligt for vores brugere, hvis man har valgt den rekrutterende status. Man trykker her, og afslut. Jeg håber det giver mening.